han kører med Alfa Romeo, og han har så den her 8C Monza i sin team. På det tidspunkt er sådan en 8C Monza, det er den mest suveræne racerbil, man kan få og køre i. Den vinder der var ikke mindre end 4 gange i første halvdel af 31-34. Og hvis I kigger på den, så kan I se, at der er samme Ferrari-mærke på. Og det illustrerer, altså det er Enzo, der sidder og styrer det her. Historien kort om det her mærke er, at i 23, altså mens han stadigvæk kører race, der vinder han en race. Der er så en familie i som bor i området, hvis nok også er godt nået i årene, Baraka hedder det. Moren i familien der, hun ser det her løb, og efter løbet, der henvender hun sig til Enzo. Det viser sig, at de havde en søn, der hed Francesco Baraka. Han var flyver, og i første verdenskrig, der blev han skudt og slog sig ihjel. På siden af sit fly, der havde han en motiv og en hest. Og når man ser lidt af hesten på det her, der kan I se Francesco, han står på sit fly, og man kan lige ane, at der er en hest på flysiden. Da han er blevet skudt ned, der er nogle af hans kollegaer, de klipper det her hestemærke ud af karosseriet fra flyet eller siden på flyet, og giver det til hans mor. Og det er så det hestelogo, som Pauline hun giver Enzo tilbage i 1923. Han modificerer hesten lidt, for den gjorde lidt mere smart, og så placerer den på en gul baggrund, fordi at farven for Modena-området, det er gul. Men det er først frem i 30'erne, at Enzo han bruger det. Han har det ikke i mange år. Og første gang, han så bruger det, det er på en Alfa Romeo. Ja, og man, det er jo en rigtig stor bil, kunne jeg sige, hvor hurtigt den gik fra. Det er hvad skal man måtte i starten, hvis det er, ja, du skal ikke gå ind og have en udvalg, hvis du ikke bliver så. Thank you.
Ja, selv tak, da. Jeg kan ikke pifte mere. Så kan jeg lige få lov at køle lidt af her. Prøv at se den bedt der. Det skulle da i hvert fald en oplevelse, man ikke lige får. Ja, det er det. Du kan godt se, at den var far aldrig kommet ud af. Nej. Det er sjovt, selv med 73, så er der stadigvæk en dreng i en. Ja, det er skønt. Det er skønt. Ja, heldigvis. Det er en fantastisk bil, og jeg har haft den i 20 år. Alle siger, det holder ikke, og du ødelægger bilen, og du starter den hele tiden, og du gør alverdens ting. Nu har den sgu holdt i 20 år, sagde han. Så holder den sgu nok til sidst også. Men en fantastisk bil at køre i. Og der kan vi faktisk gøre noget, larmer det lidt mere, men når først er i højgear, så er det lidt med den. Men jeg ved ikke, om den er helt. Når jeg kommer til København, vi har jo kørt den nogle gange med den her, så har jeg samtidig nogle venner med derinde eller noget, så siger de, når vi går høre, du kørte ud til, det er ude på Brøndby, hvad hedder det? Ikke Brøndby, hvad fanden hedder det? Brøndby. Hvad hedder det, det er ude på, hvor de kører rejseløb? Nå. Bellahøj, rigtigt, ude på Bellahøj. Der er jo sådan lige en kilometer eller to, så kan man høre igennem hele byen. Kom ikke kørende, men jeg prøvede hele tiden, politi kommer, mand. De har jo andre ting at kigge på. Så, ja. Your voice echoes in my mind.